Kom bare frit frem, hvor end du er. Vi er nødt til at komme helt ned i dybet. Jeg løber rundt i grotten med super kattefart, og I to sniger jeg ud i Gekko-mobilen. Vent! Jeg har en øjleplan. I to stikker af. Jeg bruger min camouflage til at overraske ham og snuppe hans søgræskraftværktøj. Så vil han ikke kunne gøre noget. Hvad hvis vi bliver fanget? Så er du alene? Bare rolig. Jeg er jo dybets mester. Jeg klarer mig. Det er din beslutning. Okay, kom så. Super Gekko-camouflage. Herre, pyjamas helte der. Juhu! Prøv at fange mig. Snup den pipfugl! Ja. Kattedrengen løber med lysets hastighed og undviger det onde geni med hans mægtige stråler og grøn søstag. Holder du aldrig nogensinde bøtte, katteurt? Aha! Hå? Hey! Nej! Slip så! Slip Det eneste, der kan bryde kraftfeltet, er mit kraftværktøj, som jeg vil bruge til at skaffe mere søgræsbad nu. Farvel! Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.